hjørnet. Ja. Ud. Det Ja. Jeg er ikke for tæt på forsvaret. Det skal være... Altså ikke, men jeg skal ikke skyde bolden for tæt på forsvaret, men så er jeg. Ja, så det vil i hvert fald, vi tager lige overdrevet her. Når bolden bliver lagt, så skal den ligge herover. Ja. Sådan at man kan skyde. Sådan at den ikke er alt for... Så vinklen er mindre spids. Ja. Så det bliver en afdeling, der går nærmest på tværs, ikke? Så vi får stået med det. Vigtigt sekseren, han ikke begynder, eller hun ikke begynder at køre over mod bagerste, fordi så bliver der 2-0. Ja. Så han eller hun skal i hvert fald bare være der foran den forreste stolpe. Ja. Fordi det bagerste rum, det har toeren. Nu vidste forsvaret lige, hvad der skulle ske her, ikke? Altså, det er ret nemt, at den kommer ud bagerst. Men det er altså også sekserens opgave at kalde på den, og sige, kom med den her, eller pege et eller andet sted hen, hvis man kan, eller gør jeg opmærksom på, at nu er det fandme mig, der skal afgøre det her. Ikke? Sådan at man bliver sådan lidt, måske kan blive lidt snydt, hvis man er forsvarsspiller. Så det er bare øvelse. Øvelse. Og træning. Så vi kan få en knaldhård aflevering derinde. Det er bare vigtigt, at I husker på. Der er faktisk mange gange, hvor dem, der skyder ind, de laver et pissegodt skud. Ikke? Det er ikke lige sikkert, at gå i mål, men skuddet var helt genialt. Så er det altså vigtigt, at man lige tænker over, den ramte jeg helt vildt godt. Hvad var det, jeg gjorde her? Så skal man kopiere det igen. Ikke? Rigtig mange af dem. Nu bliver det en skud i stedet for længere op på banen. Det skal vi også lige prøve nogle gange, og så skal vi spille kamp for resten. Det er jo bare moden at holde sådan her. Det gør de. Og vi har et indskud her omkring. Det er lige delt op. Vi har et indskud på den farlige halvdel. Hvor holder vi? Hvor holder sekseren? Ind imellem. Ind imellem. Ja. Herovre, eller hvad? Ja, så med rundt mod deres modsatte stolpe. Sådan der. Hvad er det? Prøv at, nu ved vi jo forholdsmæssigt. Hvad fanden er det, der er så svært ved at få scoret her? Hakken. Hvad siger du? Pukken igennem. Ja, få den igennem der. Ja. Det er timing. Hvad fanden gør vi for at score mål der, Tobias? Er det ikke nemmere at sætte den længere ned? Så kan sekseren gå ned bagved. Nej. Ned ad banen. Sådan så man kan lave et skud i sammen. Der er mere luft. Ja, han kan lave et skud i banen. Hvis jeg var 10 her, så hørte jeg bare der. Ja. Så bliver der mere luft. Det er også mere plads til den. Men altså, jeg er enig, så er der mere plads, men der er fandme også langt. Ja. Og ham her, han kommer ikke til den, fordi han bliver blokket. Ja. Hvad det hedder. En målmand der kan bare nemt bryde Ja, det har jeg. to der. Ja. Eller, når man går grøn der. Ja, han kan nemt køre derop. Ja, præcis. Han er ikke generet nu. Nej. Altså, når det virkelig lykkes, og rammer det godt, så kan ham, der står der indimellem, hvis vi laver futod igen. Sådan, ja, præcis. Så hvis man, ham der skyder, hvis vi, nummer 6 der lige kommer ud, længere ud, der ja, så den nærmest, igen knaldhård ude fra siden, så den nærmest lige snitter ham i midten, måske lige retter den af, så den går og triller videre mod bagerste. Ja. Eller man sigter mod ham, der, og så kører han bare væk, så er der hul lige pludselig, og så er der en fri 2 over på bagerste. Hvor græder hvor? Det der... Hvor græder? Man burde lave en brække, og så trække målmanden med op, fordi så, når jeg er derinde i midten af tiden, så er det tvunget til at stå der. Ja, når der holder en der, Og så kan man spille ud. så kan vi spille heroppe. Det er bare vist. Ja.
whisky, ja. Hvis den ikke er... Hvad hedder det? Det er også en mulighed. Det kan vi godt prøve. Men de har også... Man kan sige, De har altså at målmanden er med over, de kommer ikke til at sparke den henover. Nej. Så er det spørgsmål, om man hurtigt nok kan dække den. Fordi hvis man laver en fejlaflevering ind til ham her, så kan han egentlig bare vende om og skyde ned i mål, hvis man kan dække det. Og så kan ramme målet. de har, Men altså, hvis den kommer langt nok herud, jamen, så kan jeg jo egentlig bare presse den herud i hjørnet, og så kan vi rotere rundt, eller der kan komme en ind. Altså, må vi rotere os ud af det. Men jeg tænker, at lige nu går I ud, og så prøver vi at stille op sådan der. Forsvaret er lidt passivt. Og så skal den forbi ham her, sekseren, på en eller anden måde. Så skal vi finde ud af, hvordan vi får den forbi der. Der er også noget med at ramme den på, altså bruge hinanden som vinkler i stedet for. Men nu er hurtigt til at finde den plads her. Så holder man på en eller anden måde. Sådan her, altså sådan at når bolden bliver ramt, så rammer den der, og så går den ind. Altså, bruge hinanden som sådan en bande, i stedet for at man skal gøre noget der. Yes. Men tiden går. Skal vi tage det, når vi spiller, eller skal vi lige øve på gang? Det er en halv time nu. Har vi en halv time? Halv time tilbage. Skal vi ikke spille? Jo. Jo, spil. Vi spiller. Så er aftalerne. Jeg ridser op Yes. hurtigt, at på indskud herfra, så holder vi i irsk forsvar. Lige meget hvor fanden de er henne næsten. Ja. Ikke? Jo længere de kommer herop, jo mere er det tierens opgave at genere det her til at starte med. Det er ikke sikkert, at han ligger derinde, så ligger han det herude. Så er det tieren stadigvæk. Vi har den anden lå herude. Ja. Hvis de kommer hernede, så skal vi lukke det hul der imellem. Godt. På hjørnet. Så bytter vi rundt. Og så holder man herinde, og så kigger man lidt over mod sin fjerneste stolpe. Man kigger lidt derover, men alligevel kan se bolden der. Ikke? Godt. Angreb. Skyder efter. Fjerneste mand hver gang. Sekserens opgave. Aktiverer ham foran her. Okay? Ja. Og så ved vi godt, at på irsk, der skal vi igennem der. Some way. Eller skal vi spille den ovenover, hvis vi kan. En af mulighederne er i hvert fald at hurtigt komme ud og holde her, i stedet for at blive tvunget til at holde ind i feltet. Kunne det være. Ja. Godt, det finder vi ud af nu, hvad der sker, hvad der ikke sker. Yes. Og hvis det er, så synes jeg så, at vi skal aftale nu. Hvis der er et eller andet helt genialt, som ikke lige kan nå at sige i situationen, eller et eller andet, så råber I bare lige stop, så tager vi den lige sammen, så skal vi lige snakke om det. Ikke? Godt. Vi har det blå hold. Og der fylder vi lige lidt rundt. Sådan her. Du bliver sgu hvid. Simon bliver blå. Og der har VP i målstrøm på. I kører der under uret. Og så har vi hold der i den anden ende med vi starter sådan her. Alvin, Michael, Aki, Daniel. Vi starter inde på banen. Sig. Ja, så er jeg fedt lidt. Ja, okay. Og hvis du går hjem, så markerer vi, at du går hjem, så en af de andre kan gå ind. Ja, men ellers så råber de andre bare op og siger, at det ikke Nej. Nej, nej, nej. Kom. Lav det i, vi vil lave det i kamp. Ja, så lad os gøre sådan, at det Aha. bare skal følge lige så det siger, jeg har. Og så er de andre sikre på, Men at du har bagerst på. ja, Ja. den har bag, så mindre har jeg også fedt op på før. Jeg prøver at få mest af feltet, men hvis jeg ikke kan nå... Jeg har sådan bæret på i. Nå, ja, ja. Ellers så... Ja. Så bare spille. Se noget, der ikke er sat.
Der er vigtigt, den der øvelse. Også især det der med, man når ikke altid lige se, at der står en af ens egne håndkammerater tæt på, så lige over flyt dig, for du gå væk. Eller ja, et eller andet. Så kommer på plads hurtigt deroppe, ude foran, når vi har det. Ja. Ja. Så de tager Så pladsen. ja, også for at de ikke får sat det hurtigt i gang. Ja. Så er det lige meget, at vi kommer på plads, hvis vi sætter det hurtigt i gang. Det er hurtigt i forsvaret. Ja, så sætter vi bare hurtigt i gang, og så bare sætter vi videre. Ja. Jeg finder, jeg kan rende rundt herinde. Ja, er vi klar?